Her er 10 tips til strategi i aktiespil fra Lars Henrik Filskov, som siden 1997 har vundet præmier i aktiespil for mere end 165.000 kroner. Han har blandt andet vundet hovedpræmien i to forskellige Sydbankspil og andenpladsen i Børsens aktiespil, hvor han alt i alt i de spil har været op imod mere end 80.000 andre porteføljer. Men bare fordi man har gode resultater, så betyder det altså ikke nødvendigvis, at det er rigtigt det, man siger. Så husk også at være kritisk over for de her tips, og lad dig inspirere af det, frem for at styre af det. Jeg er ikke selv nødvendigvis enig i alle de her tips, og jeg er heller ikke ekspert i aktiespil, så det er måske derfor. Men jeg vil bare appellere til, at man altid er kritisk over for råd, især når det kommer til investering. Følg nyhederne om selskaberne tæt, og overvej at købe op til eller umiddelbart efter regnskabsmeddelelserne. Kursen kan svinge meget i forbindelse med de her børsmeddelelser, og det kan man forsøge at profitere på, især fordi tidshorisonten i aktiespil ofte er rigtig kort. Ofte kan man med fordel påbegynde sit opkøb flere uger inden regnskabet kommer ud, i det andre også spekulerer i et godt regnskab, og det gør, at man kan positionere sig, inden andre gør. Hvis en aktie er steget meget op til et regnskab, så kan det være en god idé umiddelbart efter at tage gevinsten hjem, fordi mange andre måske også overvejer at høste deres gevinst. Nummer 2. Følg debatten tæt i forskellige aktiedebatfora. Aktier, som diskuteres intenst, er ofte i spil på børsen og kan muligvis give et rigtig højt afkast på kort sigt. Risikoen kan omvendt også være høj, hvis aktierne fx er blevet overhypet og allerede er steget rigtig meget. Så man skal være lidt forsigtig, men samtidig også være klar over, at man altså kun vender aktiespillet ved at ligge helt i front. Det vil sige, at man også kan bruge de her debatfora til at prøve at finde ud af, hvad det er, andre taler om, og så prøve måske at gå imod strømmen og gøre noget andet. Det kan fx være at købe en aktie, som ingen snakker om, eller at gå 100% i kontant i en periode, hvor markedet lige inden er steget rigtig meget. Nummer 3. Det er en myte, at man altid øger sin sandsynlighed for at vinde ved at købe de billigste og mest risikable aktier. Ofte risikerer man bare, at der kommer for meget bagud fra start, og så har man altså rigtig meget, der skal indhentes igen senere. Simpelthen fordi man har satset for ensidigt og for risikabelt tidligt. Der kan være en vis fornuft i at handle i aktiespil, som man også vil gøre i virkeligheden. Det kan også være noget erfaring, man kan bruge senere ud på det virkelige aktiemarked. Selvom jeg nu mener, at når man spiller spillet, så synes jeg, man skal spille spillet for at vinde, og ikke kun for at få erfaring. Fordi man får noget erfaring uanset hvad, så man kan lige så godt gå efter sejren. Men der er eksempler på aktiespil, som er blevet vundet igennem årene, af folk, der har satset på større defensive forsikringsaktier eller medicinalaktier. For eksempel Novo Nordisk. Fordi at hvis man er i en tid, hvor der er meget uro i markedet, så kan de her store defensive aktier faktisk klare sig rigtig godt. Så det er ikke altid, fordi de stabile virksomheder er dårligere. Det handler også meget om timing. Nummer 4. Selvom det kan være risikabelt at satse på nogle kriseramte selskaber, så kan de nogle gange faktisk give et rigtig, rigtig godt afkast, især hvis en stor del af markedet helt har mistet troen på dem. Fordi ofte så vil det betyde, at der er en hel masse, der også shorter de aktier. Og hvis aktien så begynder at stige, så vil alle de her shorthandler blive tvunget til at blive afviklet. Og det gør, at aktien vil stige endnu mere. Det vil typisk kræve en eller anden form for gode nyheder, hvis folk de skal tvinges til at lukke deres short-positioner. Men det er så en del af den risiko, man løber. Nye eksempler på voldsomt shortede aktier, som kom stærkt tilbage i Danmark, er for eksempel Pandora og Vestas. Begge de aktier har formået i løbet af en ret kort periode at stige med mere end 100%. Så igen, ligesom med de solide, defensive aktier, så er der altså også med kriseramte aktier meget et spørgsmål om timing. Nummer 5. De globale aktiemarkeder, såvel som det danske aktiemarked, er typisk i længere perioder præget af nogle temaer. Det vil sige, hvor man ser de største afkast i nogle bestemte sektorer. I perioder med stigende oliepriser kunne man f.eks. overveje at investere i olierelaterede selskaber. Eller selskaber, som producerer udstyr til alternativ energi, f.eks. Rockwool eller Vestas, der producerer isoleringsmateriale til ejendommen. Vær samtidig opmærksom på, at nogle sektorer kan være ekstra risikable i nogle perioder. For eksempel kan ejendomsrelaterede aktier være virkelig volatile og svinge meget op og ned i en periode, hvor ejendomspriserne er faldende. Nummer 6. Tjek dagligt kurserne på aktierne, som er med i spillet. Det øger sandsynligheden for at spotte muligheder og trends, også på kort sigt. De forskellige charts kan man ofte tjekke direkte inde i spillet, eller så kan man finde det på for eksempel Yahoo Finance eller lignende sider. Nummer 7. Køb det højst mulige antal aktier i de selskaber, du tror på. Du kan som sagt maksimalt placere 20% af dine penge i en enkelt aktie, men det kan så også være en rigtig god idé at makse ud på den grænse. Fordi når man er op imod en hel masse andre spillere, så handler det ikke blot om at få valgt de bedste aktier, det handler også om at være den, der får mest muligt ud af de bedste aktier. Og det gør man ved at være den spiller, der har placeret mest af sin formue i de bedst performende aktier. Hvad de så end er. Nummer 8. Køb og sælg velovervejet. Hvis du handler for hyppigt, så bliver din formue lige så langsomt spist op af handelsomkostninger. Det er dels i form af kortage og i form af det, man kalder kursspread,
som er forskellen på købs- og salgsprisen på en aktie. Grundlæggende så bør man handle med samme frekvens i et aktiespil, som man vil gøre i virkeligheden. I hvert fald ifølge Lars. Fordi hvis man har den investeringsstrategi, som jeg har i virkeligheden, hvor man typisk holder sine aktier i 10 eller 20 år, så er man muligvis nødt til at handle lidt oftere, end man ellers ville gøre. Men pointen er bare, at selvom det er matadorpenge, man handler for, så skal man stadigvæk bare være opmærksom på, at der altså er kurtage, når man handler. Og det kan altså være nogle vigtige procenter af ens overskud, der bliver spist op af for mange handler. Nummer 9. Overvej, om det er lige nu, du skal gå fuldt ind i markedet. I turbulente tider kan det nemlig være en fordel at afvente. Det er flere gange set i aktiespil, at en stor andel af spillerpuljen ender med at købe ind på et dårligt tidspunkt i starten af spillet, fordi alle er ivrige efter at få fat i aktier, og så starter de altså ud med et kæmpestort underskud. Og der vil man faktisk kunne være kommet foran ved bare at beholde sine penge i kontanter i en periode. Ingen har vundet et aktiespil ved at ligge i front fra start. Det er lidt ligesom, at man heller ikke vinder Tour de France bare ved at vinde første etape. Så det vigtige det er altså, hvor mange penge man har til sidst. Og når man har 2 måneder, så kan man altså være lidt strategisk smart med, hvordan man gør det. Det kan så også backfire, hvis markederne bare stiger helt vildt i starten, fordi så kommer man jo bagud. Men jeg tænker, der er en større tendens til, at folk får købt for meget end for lidt, fordi at så snart man er med i spillet, så får man jo lyst til at købe noget. Og pointen med det her råd er bare, at det skal man ikke nødvendigvis gøre. Det skal man gøre velovervejet. I 2007-udgaven af Børsens Aktiespil, der kunne man ved at have beholdt sine penge i kontanter, faktisk have endt med kun at spille mod et par få hundrede andre deltagere senere i spillet. Og der var altså en Alfa Romeo sportsvogn til 610.000 kroner på højkant. Det skete, fordi der simpelthen var så få spillere til sidst, der overhovedet havde overskud i spillet. Nummer 10. Læs bøger, blogs, artikler og se YouTube-videoer for at lære mere om investering. Her kan du lære andres erfaringer fra det virkelige liv, og prøv det af i dit spil, uden at risikere dine rigtige penge. Når du så spiller aktiespillet, så vil du helt uundgåeligt få noget erfaring, som du også kan tage dig med ud på din videre investeringsfærd, hvis du skal ud på sådan en. De her 10 råd, de var som sagt fra Lars Henrik Fielskov, fra en artikel, som jeg har linket til nede i beskrivelsen. Hvis jeg skulle give mit eget råd til aktiespillet, så ville det handle om diversificering. Normalt, når jeg investerer i virkeligheden, så forsøger jeg at sprede mine investeringer ud i så mange virksomheder, brancher, lande og markeder som muligt. Simpelthen for at minimere min risiko. Den strategi mindsker, hvor store udsving der kommer, og sikrer, at man får et afkast, der svarer til det gennemsnitlige afkast på markedet. Og den gennemsnitlige stigning kan være rigtig god, når vi snakker om rigtige penge. Men når det kommer til aktiespillet, så kan man per definition ikke vinde med et gennemsnitligt afkast. Man er nødt til at klare sig bedre end gennemsnittet. Man er nødt til at klare sig bedst. Medmindre man er en del af en pulje, så kan man også vinde lidt ved at bare klare sig bedst i puljen. Derfor kan der efter min mening godt være en idé i at diversificere meget mindre, end man normalt vil gøre. Simpelthen at fordi jo flere forskellige aktier du ejer, desto tættere kommer du på markedets forventede gennemsnitlige afkast. Bemærk forventet, for det er ikke sikkert, at det er det, der sker. Ved at eje få aktier øger du sandsynligheden for at miste penge, men til gengæld skaber du også muligheden for at slå markedet. Der er færre aktier, der flyver til månen som raketter, end der er aktier med moderat stigning. Så rammer man en raketaktie, så er der altså derfor en mindre tilbage at ramme bagefter. Så for hver ekstremt god aktie, man køber, så bliver det altså lidt sværere at finde den næste. Samtidig kan der som sagt være en fare i at tage for store risici for tidligt i spillet. Men jeg tror, det er svært og faktisk også umuligt at vinde spillet, hvis man hele vejen igennem investerer i mange forskellige aktier. Det er ikke sikkert, at jeg har ret i det, og jeg vil elske, hvis der var nogen, der vandt med en flot diversificeret portefølje. Så du skal selvfølgelig spille på den måde, du mest tror på. Men jeg synes, Lars Henriks bemærkning om potentielt at holde sig i kontanter i en periode også er interessant. For forestil jer, at man havde spillet aktiespillet hen over marts i 2020 ved det store aktiecrash, og så slet ikke havde været investeret i noget. Hele markedet faldt jo med over 30%. Havde man ventet med at investere til efter det crash som den eneste i spillet, så ville man højst sandsynligt kunne have vundet spillet med en hvilken som helst portefølje. Fordi ingen spillere kan sætte flere penge ind. Man har de penge, man har. Hvis man har 500.000 og stiger 100%, så har man 1 million. Men hvis man har 250.000, så skal man altså stige 300% for at have 1 million. Det vil sige, at hvis man starter med at tabe halvdelen af sin formue, så skal man altså performe 3 gange så godt som en, der starter i 0, for at bare ende det samme sted. Mister man hurtigt halvdelen af sine 500.000, så kan det altså være rigtig svært at komme tilbage igen. Den her tanke den åbner måske op for en tredje strategi, hvilket er at spille utroligt diversificeret i starten af spillet, i et forsøg på at akkumulere en større formue, som man så kan sætte til at arbejde senere i nogle færre, mere risikable aktier. Kan man fx lave sine 500.000 om til 750.000, inden man begynder at satse på sine raketaktier, så vil en 500% stigning pludselig svare til en 750% stigning. Simpelthen bare fordi du havde flere penge til at arbejde for dig. Og kan man lave sine 500.000 om til 1 million, inden man rammer en raketaktie med 500% stigning, så svarer det til at ramme en aktie, der stiger mere end 1000%. Og det kan sagtens være, at det er nemmere at ramme en fordobling og en seksdobling, end det er at finde et eller andet, der mere end 10 dobler.
Grunden til, at det sker, det er, at rentes renteeffekten det gør afkast eksponentielt. Derfor kan det gøre en utrolig stor forskel i slutspillet, bare at komme en lille smule foran i starten. Og her kan bred diversificering måske netop være det helt rette risk management tool. Her er en lille aktiegåde. Hvad vil du helst? Vil du helst først tjene 100% på en aktie, og dernæst 1000% på den næste? Eller vil du hellere først tjene 300% på en aktie, og dernæst 500% på den næste? Jeg vil undervejs i spillet løbende poste opdateringer på min Instagram, hvor jeg blandt andet også vil give noget mere information om spillet, når det starter her den 1. oktober. Jeg håber, du vil gøre dit bedste for at vinde. Det vil jeg i hvert fald. Hvis den her video var brugbar, så kan du virkelig hjælpe kanalen meget ved lige at trykke på like, inden du smutter. Og hvis du gerne vil se flere videoer om aktier og investering, så er det bare at trykke på subscribe og klokken lige hernede, så kommer der nye videoer til dig hver eneste mandag og fredag. Mit navn er Kasper. Den her video blev bragt til dig på Økonomichefen, stedet hvor du bliver chef over din økonomi, i stedet for den er chef over dig. Held og lykke med aktiespillet. Vi ses på internettet.